Er der et sted, hvor man ligesom kan sætte passerens spids, fordi man kan sige, at det er det vigtigste sted? Alt, der har været sket før i ens liv, det peger hen mod det, og alt, hvad der er sket senere, peger tilbage mod det. Og for mig, der er det Store Kongensgade 23. Der oplevede jeg noget af det, der var det værste i mit liv, som var, at min mor var meget syg. Hun fik uanede mængder af psykofarmaka, så meget, at hun faldt om på gulvet med medicinschok og fik epilepsianfald af det. Så fik hun medicin mod epilepsien. Hun fik 35 elektroschok. Hun rykkede rundt mellem afdelingerne på Sankt Hans. Så mødte hun sådan en psykiater, som hed Mogens Jacobsen. Han lagde den der journal til side, talte sig med hende, og så blev hun rask. Næsten alting har en historie her. Og så er det sådan, jeg har næsten ikke noget billedkunst på væggene, fordi det suger alt for meget til, så synes jeg. Det er for krævende. Det er lidt ligesom, hvis man havde digte hængende på væggen. Det kan jeg sgu heller ikke holde ud og gå og kigge på hele tiden. Det er ting, som er fascinerende og har en vis grafisk enkelhed, som man aldrig bliver træt af at kigge på, men som man heller ikke bliver alt for forstyrret af at kigge på. Men af og til bliver jeg ramt af en pludselig sorg over aldrig mere at skulle høre hendes stemme sige mit kælenavn, som kun var mellem hende og mig. Og derfor her skal stå med usynligt blik. Savner du hende stadigvæk? Eller? Ja, det gør jeg da. Ja. Altså, som jeg også skriver, så var jeg jo rigtig bange for, at når hun en dag var død, så ville jeg vågne op i panik over, at hun ikke er i verden mere. Men det skete ikke. Og det tror jeg, det er fordi, at hun har givet mig kærlighed nok til at kunne leve også uden hende. Men så føler jeg, at det der helt specifikke savn, og jeg tror, det er nok sådan, man savner mennesker, der er væk. Det er, når man tænker på et eller andet helt bestemt, som var mellem dem og mig, en selv, eller som var meget karakteristisk for dem. Så savner man dem. Vi ser over på det gamle kommunehospital, som jo nu er universitet, og jeg er super glad for, at det er blevet universitet. Fordi der er altid liv derovre, men det er liv på sådan en fredelig måde. Ja. Så er det jo fredet, fordi det er så gammelt, det er fra 1860, så det står med al sin patina og pulserer det i alle de grå nuancer. Det er så smukt. Det er jo fantastisk, når jeg sidder og arbejder hen ved skrivebordet, fordi så kan jeg kigge ud, og så kan jeg blive altså adspredt uden at blive forstyrret, kan man sige. Og i den nye bog, Store Kongensgade 23, spiller du også en rolle, kan man sige. Det gør det, ja, fordi min mor var indlagt lige derovre på sommerpsykiatrisk afdeling. At bo i Store Kongensgade 23, at komme fra provinsen, og det er jo næsten op ved Kongens Nytorv, og det er et sted, hvor der strømmer trafik igennem, og det var meget, for mig var det en meget stor fest og en stor befrielse. Jeg synes jo, provinsen var skrækkelig. Og her på min gamle dag, faktisk mens jeg har skrevet den her bog, så slår det mig, at måske var det min måde at læse sorg på, ved at se det som noget meget trist uden for mig selv. En dobbelthed i det, at det både var meget lykkeligt og meget ulykkeligt på samme tid. Det er mit læseværelse. Og der er gjort klar med askebæger og piberensere og pipestopper. Yes, det er det. Fordi jeg ryger en pipe tobak om dagen, og den ryger jeg, når jeg sidder der sent på aftenen, inden jeg skal i seng. Ja. Og hvad er det? Og det er bestemt tobak, du ryger? Ja, jeg ryger Blå Kaftan, som er super stærkt, fordi når man kun må ryge en om dagen, så skal det også helst batte lidt. Så. Livet er jo noget, der forsvinder. Tiden er noget, der går, noget, der bliver destrueret. Og der synes jeg, der er en magi i at skrive. Jeg opfatter det at skrive som en slags kamp imod døden, at man løfter noget, som ellers ville være forsvundet for altid, løfter man over i en form, som nu findes i en eller anden uforgængelig form. Ikke? Det er jo sådan, at samtidig med, at jeg fortæller den hovedhistorien, historien om flytningen fra Stevns til Store Kongensgade, historien om min mors depression, så mens jeg skriver, så begynder jeg at skrive om alle mulige andre ting, som den historie sætter i gang. Hele det der spørgsmål om, er der et sted, hvor man kan sætte passerens spids, som er det vigtigste sted i livet? Hvad er tid for noget? Hvorfor skriver man overhovedet? Kan man overhovedet leve, hvis ikke man har en forestilling om, at der kommer noget, som er godt, som er endnu bedre end den dag, der er
nu i dag. Hele tiden opstår der nye refleksioner, som er lige så vigtig en del af den her bog som hovedhistorien. Men det er hovedhistorien, der ligesom genererer den, kan man sige.